Reklamebureauer, de er ikke så smart, som man tror. De sælger ting for en masse penge. Nu må du holde op med at ringe. Det har ikke noget med hende at gøre. Slet ikke. Nej. Mathias ved det ikke endnu. Nej, han er slet ikke med. Nej, Rie, det er sgu da ikke, fordi jeg er lesbisk. Det er, fordi det er mig, der har købt den. Jamen, du har købt den til receptionen. Ja, men sgu da ikke som en gave. Det kan du sgu da ikke komme og sige bagefter. Jeg har købt den til mig selv, og så har den stået her i receptionen, fordi det var her, jeg var ansat. Så skal den så op og stå på dit nye projektlederkontor, eller hvad? Morgen, Per. Hey, Christine, gode kasser. Min kasse rager ikke dig, Mathias. Ej, man må godt kigge. Din bryster bliver jo ikke mindre brystet af, at du er til piger, vel? Stop. Marianne, stop. Nej, det var bare Mathias. Du ved, hvordan han er. Nej, vi går ikke rundt og snakker om bryster hele dagen. Jeg har ikke tid til det her. Jeg ringer senere. Konen? Jep. Hun lød sur. Det er, fordi jeg knæppede Camille for Stupid Studio i nat. Hun satte mig af her i morges, og det er så Rie, fordi hun altid er så fucking tidligt. Jeg så ringede Marianne til receptionen, fordi jeg aldrig nogensinde tager den, når hun ringer på mobilen, og så sagde Rie, at hun har set mig blive sat af en eller anden ung pige i morges. Og så fik jeg lov til at forklare, hvem helvede tøs mig, hvor fanden jeg sov i nat, og så kom du. Og nu skal vi gå, for vi skal til møde om den nye vitaminvandskampagne. Camille, Yes. sådan. Og nej, ikke vitaminvand, det gider simpelthen ikke. Men det skal du. Hvorfor? Ja, fordi vi er et reklamebureau, og du er ansat i det. Fordi jeg, ejeren af det reklamebureau, du er ansat i, siger det. Tror du, Christine blev sur over det med kasserne? Nej, det er bare hende Rie. De har skændt siden kl. 9 morges, så det er Christines sidste dag i receptionen. Var det ikke først mandag? Det er mandag. Er det mandag i dag? Ja, hvad lavede du i går? Spillede Far Godt 3? Jeg synes bare, det er så uretfærdigt. Det er dig, der skal have med, når det er mig, der skal blive her. Det er fordi, det er min, Rie. Det var min idé at købe den. Jeg hentede og betalte den. Derfor er den min. Det var en gave til receptionen. Er min pakke fra eBay kommet? Nej, ikke endnu, Mathias. Og i øvrigt, så er det så latterligt at bruge det var min idé-argumentet. Kun så det. Hvorfor sagde du ja til vitaminvandsmenneskerne? Fordi det er vores job at sælge ting for folk, der ikke ved, hvordan de skal sælge dem selv. Jo, men altså... Vitaminvand. På så mange måder et latterligt produkt. Okay, på hvilken måde latterligt? For det første. Siden hvornår er almindelig vand ikke godt nok? Af samme grund, jeg ikke drikker dansk vand. Nej, Marianne, nu må du simpelthen holde op med at ringe. Jeg ved godt, jeg bollede udenom, og det var måske ikke så flinkt. Men det blev ikke bedre af, at du blev ved med at ringe, vel? Ja, men så går jeg lige op og henter lidt frokost. Okay. Christine, den her diskussion er slet ikke over. Okay, men vi ses, Rie. Hej. Hej. Hvad kan jeg dig med? Jeg hedder Laura. Jeg skal starte her i dag. Her på Køntør. Ja. Jeg kan ikke få det her lort til at fungere. Jeg har kun vitaminvand, vi gør dine våde prutter sundere. Det skal ikke være på dansk. Det skal ikke være med våde prutter, det sælger ikke en skid. Jeg gør det enkelt og engelsk. Wet farts? Nej, med sådan... Vitamin water, why wait? Eller water with attitude, eller sådan noget der. Jeg synes bare, vi tager røven på dem, der køber det. Det gør vi ikke. Vi tager måske røven på vitaminvandsfirmaet. Det er dem, der tager røven på vitaminvandsforbrugeren ved at lade os sælge dem deres produkt. Hvorfor er du så altid så ondt i røven? Hvad mener du? De tager røven på forbrugeren, vi tager røven på dem, men der er åbenbart ikke nogen, der tager røven på os. Så hvorfor har du altid så ondt i røven? Det er ikke mig, der har ondt i røven. Men det her er Camille fra Stupid Studio. Der står en herude i receptionen, som siger, at hun skal starte i dag. Og ja, hvis du lige kommer med mig, så kan jeg lige vise dig køkkenet, ikke? Nå ja, forresten, det her det er jo så receptionens chiliplante, som vi er helt utrolig glade for her i receptionen, og som vil passe virkelig, virkelig dårligt. Det er en projektlederkontor, ikke, Christine? Dag, Laura. Velkommen til. Hej. Det bliver spændende for dig. Ja. Jeg skulle vise dig køkkenet, skulle jeg ikke?
Vand, jeg skal vand. Vand. Hvad er det her? Det er vitaminvand med hindbær og æblesmag. Det er vildt godt, det her. Den er god. Du gik i fælden. Jeg tror, jeg kan helt med. Da jeg tidligere på dagen var alene i receptionen, der tog jeg alle chilierne fra pigernes plante. Så skar jeg dem ud i små bidder og puttede din sandwich, så du blev nødt til at drikke noget. Og det eneste, der er at drikke herinde, det er vitaminvand. Som du sagde, du synes var latterligt, og som du aldrig nogensinde vil smage. Og nu synes du pludselig, at det smager vildt godt. Flot, Dr. Superskurk. Men nu er vores chiliplante jo ikke en chiliplante længere. Chilibrand og vitaminvand. Brand og vand. Jeg har en idé. Jeg synes, vi skal lade planten blive her i receptionen. Nej, det er da din chiliplante. Så du har både købt og hentet den og alt muligt. Jeg synes faktisk, du skal tage den med. Men Rie, det er jo ikke længere en chiliplante. Nej, det er det ikke. Jeg synes altså, den er meget pæn, som den er. Du må da gerne få den. Ja, du må gerne få den. Tak. Så tror jeg skal stille den her. Sidder du ned? Ja. Godt. Ja. Nej, ikke sidder du godt. Godt, du sidder ned. Hvad gør du, når du har spist noget stærkt? Drikker noget. Præcis. Det fik mig til at tænke, Nu må du ikke lyve. at vitaminvand slukker for den brændende fornemmelse, lidt ligesom vand slukker for ild, du ved. Min idé er, vi lancerer vitaminvandene som brandmænd. Det er ligesom et boyband. Hver vand, hver sin farve, hver sin brandmand. Water with attitude. Det er... Ikke frygteligt. Giv mig til i morgen, så har jeg noget på det. Så er der te til os. Tak skal du have. Skulle jeg lade dig tage din telefon? Ja, det vil være skønt. Kom til det, Rie. Hej, Marianne. Jo, det skal jeg nok. Hej, Bia. Hej. I 3 nu? Det er Laura, hun lige startet i dag. Hej, Laura. Mathias. Det er mandag. Ja, Har I set Daniel? jeg tror, han snakker med Marianne. Kom til det, Rie. Nej, ved du hvad? Han sidder i møde lige nu. Jeg kan tage imod en besked. Okay, jamen ved du hvad? Du ringer bare senere. Okay, godt. Hej. Hej. Ej, undskyld, Laura. Det var dig, der skulle tage den. Okay. Kontør, det er Laura. Ja, hej Mathias. Ja. Nå. Okay. Hvor har vi toiletpapir henne? Det var alligevel længe, du var på lokum, hva'? Det var alligevel længe, du snakkede med Marianne, hva'? Ja, det er ligesom min kone, og jeg havde været en mere mindre utro i går. Jamen, jeg havde så- lige en app, jeg lige skulle prøve. Hvis du ikke havde din telefon, så ville du sidde 3 timer mindre på lokum om dagen. Hvad med konen? Var det okay? Ja. Jeg brugte tricket. Tricket. Tricket, der skal få hende til at indse, at ved ikke har givet dig sex nok, har hun gjort dig desperat efter det. Og derved ført dig ud i utroskab mod din vilje. Ja? Nej, jeg tror ikke, du har knæppet nok til at kende tricket. Købte du den? Nej, overhovedet ikke. Hvad gjorde du så? Jeg lovede hende, at jeg for fremtiden ikke vil bolde med Camilla fra Stupid Studio. Hedder hun ikke Camilla? Jo. Kontør.